Hvorfor giftede vi os egentlig, Carlo? Din mor. Ja, det er sandt. Det var ikke almindeligt dengang, at man sådan levede sammen. På polsk? Vil det sige, at I bor der sammen? På polsk? Jeg ved ikke, hvordan folk lever sammen i andre lande. Men vi var altså så heldige at få den lejlighed. Den er måske nok lidt mørk. Det er ganske underordnet, hvordan den lejlighed ser ud. Det drejer sig om, at I bor der sammen. Det tillader jeg ikke, Rigitze. Det behøver du heller ikke, lille mor. Det er en kendsgerning. Det havde jeg aldrig troet. Om mit eneste barn. Det næste, du så fortæller mig, det er vel så... Nej, vi skal ikke have noget barn lige med det samme. Det synes vi ikke rigtig tiden er til, og vi har også dårligt råd endnu. Det er altså kun fornøjelsen, I vil have. Glæden, mor. Vi er glade for hinanden. Vi holder hinanden, Rigitze, ja. Unge mand! I må se at blive gift hurtigst muligt. Vi havde forresten slet ikke tænkt os at gifte os overhovedet. Ikke forløbig i hvert fald. Det ville din far ikke have syntes om. Drik nu din kaffe, mor. Far har været død, så længe jeg kan huske. Bagefter skal du komme ud og besøge os. Kom og se, hvordan vi har indrettet os. Jeg vil gerne vise dig det sengetæppe, jeg har lavet, og du skal prøve at mærke på madrassen. Den er virkelig god. Åh, vent, nej. Vil du lade brødet gå videre, Carlo? Ja, ja. Ved du ikke, hvorfor oceanerne, når de går i seng, så er de altid et glas på natbordet. Et fuldt glas og tomt glas. Ved du hvorfor? Jo, for enten bliver de tørste, eller også så bliver de ikke tørste. Har du tænkt på konsekvenserne? En mand kan gå sin vej. Sådan er det med løse forhold. Jeg kan vel også gå. For øvrigt har vi slet ikke tænkt os at gå nogen steder. Og det har jeg heller ikke. Jeg bevæger mig ikke herfra, før jeg har set den vielsesattest. Min svigermor. I min tid, der giftede man sig. Men I lever jeres umoralske liv, mens sæderne forfalder omkring jer, som i det gamle Rom eller hvor det nu var. Vi har giftet os, mor, i går på rådhuset. Det var sandelig også på tider. Kom over til mormor, lille mand. Oh, jamen, hvor er du dog køn. Ligner han i grunden nogen af jer? Du må hellere hente fældsengen frem og få den slået op. Jeg havde du tænkt, at jeg skulle ligge på gulvet? Nåååå.